Så lad os spise. Jeg kunne ikke komme på min netbank. Jeg tror, der er en hackerangreb i gang. Der er også problemer med Instagram og Facebook. Og noget, der hedder WhatsApp. WhatsApp, det er sådan en kinesisk app, tror jeg. WhatsApp, det er sådan noget, de bruger i Kina. Tror jeg, de bruger den app i Kina. Der er lidt nogle russiske hacker der. De kan lave overbelast. De kan lave sådan nogle, der hedder DOS-angreb, der sender milliarder af forespørgelser ind på en server, til serveren bruger ned. Så jeg kan ikke komme på det der midt i dag, virker ikke for mig lige nu. Så prøver jeg nok på et andet sted, hvor jeg havde min kassekredit, så fik jeg en advarsel, at jeg prøver at logge på to samtidig. Så jeg tør ikke logge på mere nu, fordi hvis de spærrer min MitID. Så det er jo det, jeg er bange for. På den måde, jeg bliver lukket ud af min bankkonto, min MitID på den måde. Og jeg sidder, jeg har det dårligt, og jeg ikke magter at gøre noget ved det. Det vil da være en åndssvagt måde at blive hjemløs på. Men det starter jo af det der åndssvagt advokatfirma har sendt mig endnu en regning på lidt over 200 kroner, som jeg skulle betale den 1. april. Så jeg vil gå under og betale det, så det er lidt deres skyld. Jeg har jo betalt det der frivilligt forlig, de har sendt brev, og jeg gælden er betalt færdig, så. Jeg har spist så mange stærke peberbøjser i dag. Så tænk på lige at spise det her. Så jeg kunne se og se Netflix eller Star Trek. Jeg tror ikke på at lukke på igen nu. Men mit er det, hvis nu bliver spærret eller så. Jeg prøver at logge på med mit MitID, så står den og hænger, den står. Jeg vil ikke komme videre, stod den der flere minutter. Så lukkede jeg webbrowseren. Så åbner jeg en ny webbrowser og logger på et andet sted. Webbrowser, så sagde jeg jo, at jeg kunne ikke logge på to gange på samme. Så det var ikke noget med mig, hvorfor det skulle over mig.
Så det er nok slet, det er nok ikke så sikkert. Det er mit idé. Hvis der kan sidde sådan nogle hacker sted og spærre systemet. Sidder nogle hacker et sted. Rusland overbelaster systemet. Nu vil jeg spise det her.